I middelalderen var kunsten især i Italien meget forenklet, og der blev ikke anvendt perspektiv. Motiverne var flade med stærkt optrukne linjer. Billedet blev kaldt et ikon. På dette billede viser en tidlig perspektivsudformning, nemlig isometrisk perspektiv, hvor de bagudgående linjer er parallelle. I ungrenæssancen arbejdede kunstnere som Masaccio med at lære sig det nye billedsprogs formelle færdigheder. Det var blandt andet de perspektiviske love og den naturalistiske fremstillingsmåde. På Masaccios Jomfru med børn, som man kan se på det her billede, forsøgte han at anvende centralperspektivsrum. Det kan man se på tronstolens udformning, hvor de bagudgående linjer mødes i et punkt i horisontlinjen. Et andet træk er Jesusbarnet Glorie, der er ovalt formet, hvilket er en perspektivsk fremstilling af en cirkel. I højere renæssancen var kunstneren Michelangelo den mest overbevisende og betydningsfulde kunstner. Han lavede blandt andet dette billede, Den hellige familie, som viser overvældende indsigt i renæssancens landvindinger. Billedets 3 personer er bygget sammen som en kompliceret skulptur, og han viser stor anatomisk indsigt og sikre færdigheder i de perspektiviske fortolkninger om rummelig gengivelse. Det vi til daglig kalder perspektiv, kaldes også lineær perspektiv. Lineær perspektiv er en måde at skabe dybde i et maleri eller en tegning. Det blev undersøgt og udviklet i renæssancen. Når forsvindingspunktet ligger på billedets lodrette midterakse, er der tale om centralt perspektiv. Det var den italienske kunstner Filippo Brunelleschi, der opfandt og nedskrev reglerne for det lineære perspektiv. Og det ændrede hele måden at se arkitektur og kunst på. Som man kan se på dette billede af Brunelleschi, tegnede han først billedet så godt han kunne efter i fri hånd. Derefter lavede han et hul i billedet og i et spejl. Så holdt han billedet ind til sit øje mellemtidigt væk fra sig selv, så han kunne se igennem hullet, mens han holdt spejlet mod sig selv i udstrakt arm, så han gennem hullerne kunne fokusere på et bestemt punkt, og hermed kunne han se, om linjerne i hans eget billede passede med det rigtige motiv. Han kunne hermed lave linjer, der ville ende i et forsvindingspunkt. På billedet kan man se Tommaso Masaccio, som var en af de vigtigste italienske kunstnere i renæssancen. Han brugte Brunelleschis viden og var den første kendte kunstner i kunsthistorien, der lavede et maleri, hvor man kunne se centralperspektivet. Leon Battista Alberti var en italiensk arkitekt. Han skrev de matematiske regler ned for, hvordan man bruger det lineære perspektiv, sådan så de andre kunstnere også kunne bruge det. Jeg vil nu snakke lidt om det lineære perspektiv. Det første lineære perspektiv er et centralt perspektiv. Forsvindingspunktet her er i midten af billedet, og så er der ting rundt omkring, og så forsvinder alle tingene i midten af billedet. Det andet lineære perspektiv er fugleperspektiv, hvor man ser tingene oppefra, og vi har så selv tegnet et af en limstift. Det næste lineære perspektiv, vi har med at gøre, er et frøperspektiv, hvor man ser tingene nedefra, og vi har så selv tegnet en kasse her. Vi vil nu forklare de rumskabende faktorer, man kan bruge til at skabe perspektiv. Dette perspektiv kaldes en overlapning. Perspektivet skabes ved, at en figur foran den anden, ligesom set på billedet. Dette er et reposoirebillede, som vi selv har taget. Reposoir er et slags perspektiv, hvor en figur i forgrunden trænger sig på, og baggrunden og resten af billedet skubbes bagud. Denne form for perspektiv bruges især, når der er store spring i billedets rum. Dette er et farveperspektiv. Det fungerer sådan, at der er varm farve forrest og kold farve bagerst. Vi har selv farvelagt et sort-hvidt billede for at give det mere perspektiv. Raumflugt er, når forsvindingspunktet i et lineært perspektiv bevidst søges væltet og frarykket fra midtaksen, så der opstår en voldsom og dynamisk rumgengivelse. Dette er en collage, vi selv har lavet. Man kan se, at blomsterne, der er der overlapning, og der er raumflugt, ved at forsvindingspunktet er meget langt ude i siden, hvor vejen drejer, og den ene bil er mindre end den anden, hvilket også giver et perspektiv. Jeg vil nu tegne en stol med ryglæn i et topunktsperspektiv. Her starter jeg med at tegne en horisontlinje og 2 forsvindingspunkter. Derefter tegner jeg en lodret linje og forbinder linjens endepunkter med hvert forsvindingspunkt. Og med lodrette linjer starter jeg så og former stolen. Og forbinder igen linjernes endepunkt med forsvindingspunkterne.
Og så tegne stolen færdig.